Storhed består ikke i aldrig at falde, men at rejse efter hvert fald. Det fortalte min far mig altid. Jeg forstod aldrig, hvad han mente med det. Sidst jeg så ham var i lufthavnen, men han kom aldrig tilbage. Jeg sad ved hans bagage, indtil han tog afsted. Vi flyttede efter det. Mig og min mor altid. Min mor har aldrig fortalt mig, hvad der blev af ham. Det hører sig fortiden til, siger hun. Min mor kom hurtigt videre og er gift med Lars nu. Jeg savner bare min far. Jeg ved, om hendes kærlighed til min far bare var spil for galleriet. Min mor siger, at jeg er blevet mere indelukket. Mathias, du er med i vores samtale her. Du skal bare løbe for. Mathias, hvordan går det så med din far? Mathias, kan du ikke hente noget vand? Kan du ikke hente noget vand til os? Jo, jeg kan lige se ude i køkkenet, hvad vi har. Hvad bliver det så noget? Ja, det kommer nu. Hey. Hun siger, at jeg burde få mig nogle venner. Jeg vandrer alligevel bare rundt som en forladt skygge på Guds jord. Hvorfor har han også forladt mig? Hvis han aldrig kommer tilbage, hvad nytte har det så, at jeg bliver her? Jeg tror, jeg forstår, hvad han mente. Jeg er klar til at rejse mig efter faldet.